Hvad er det over, Michael? Hvordan synes du, at det gik med løb i dag? Klap for skræft. Og hvad siger de? Klap for skræft. Den må vi lige have en gang mere. Klap for skræft. Okay. Hvordan synes du, konkurrencen var? God. Var det hårdt? Ah, jeg synes faktisk, at vi havde en mand der sagde lidt bagud, men kom med spurten.